Hvad så, mand? Åh gud, det er sgu da Easter. Hvad så? Nej, hvad så? Velkommen til. 3, 2, 1, nu. Velkommen til Folkemødet 2026. Første gang. Ej, det er godt, at du vlogger du? Ja. Er det sådan med eller uden lyd? Det kan godt være med lyd. Godmorgen. I dag er det første morgen for Folkemødet. Klokken er lige slået 6, og vi er vågne og friske og klar til sammen at stå til Folkemødet. Nu skal der skraldes. Vi har lige fået lækker morgenmad. Altså, klokken er 7. Jeg elsker en early skraldesamlings. Ja! Haps. Nu er vi ude og samle skrald. Det går rigtig godt indtil videre. Har den med clean. Men det er også første dag, så der har ikke været bomben, eksplosionen endnu. Ja, og det går bare strygende. Og jeg synes, det er vigtigt lige at nævne, at Asta hun er blevet holdleder Ja, jeg kunne simpelthen... her på Dangleds plads. Den ene tager den ene, den anden tager den anden. Det er smukt. Tak for det, Asta. Jamen velbekomme. Hvad hedder det? Dangles. Jeg skal ikke prøve på at belære mig. Det er godt at se jer, og med jer mener jeg især dig. Hey, nu er der fest. Få de hænder op for min marker og klask. Sig klaskefar. Han er rigtig rar. Hold kæft, hvor I søde. I virker også rigtig rare. Vi lægger den ned, fordi jeg klaskefar er rigtig klar. Når DF giver gratis show. Vi faldt sgu også selv i fælden. Tak til DF. Nej. Hvad er det så? Video. Oh.
It's the vibe. It's the vibe. Is it the vibe? Nah. Okay, Ella, vi laver lidt before and after. Er du klar? Ja. 3, 2, 1, nu. Bum, så blev det bare mega rent. Ja. Okay, er vi klar? 3, 2, 1. Wow. Oh. Auschwitz, Jean-Marie, hans erindringer om hæfter sig ved som virkelig. Bare komme og sige dine holdninger. Folk troede, det var en joke, og der var mange, der ikke kom, fordi de var sikre på, at det var et eller andet skab for dig. Og jeg snakkede også med en, der kom helt, altså var taget. Vi har ikke aftalt noget, så vi ved jo ikke, om vi ender med at glemme den sammen, men sådan er livet jo, ikke? Da jeg sad og skulle forberede mig til den her debat, så tænkte jeg sådan, okay, hvad? Det giver vi til senere. Vi skal sætte et kryds, og så vil jeg gerne høre jer i bælgen. Med nogle fine mennesker. Jeg tror, I kan det nu. Sidste gang. Sådan. Hej. Ja, altså vi er på vej til nye skud. Lige herinde, og der er kæmpe lang kø, men det er jo selvfølgelig fordi Emil vandt her på scenen. Og hvem er det? Jeg ved det ikke, altså bare sådan en kæmpe upcoming vibe. Det er ikke fordi han er i familie med dig? Nej. Det er ikke fordi han er din lillebror? Nej. Okay. Kan du lave sådan en transition, og så står han der ligesom. Okay. Så jeg gør sådan nu. Tanker fra det tredje rige har overlevet i 1000 år. Koloni, tiden stopper aldrig, men den skifter form. Imperialister trækker stadig tråd på Christiansborg. Væk herfra. I Islands slummer og i Putins, det gamle nar. Indvandrere mennesker og danskere og svensker. Staten kaster bolden, men har aldrig. Ja, vi sidder i Camp Mobning, og nu skal jeg tage de her 2 shots, som er en bundshot lakrids og lidt øl. Flaskehalsen bare tydeligvis på dig. Astrid. Nej, hun brækker sig. Ej, Astrid, ikke i aften. Det er Pelle versus Alex. Hvad vil gøre ved det, Alex, over i billejren? Det er Twinkle. Du kan godt, Mathilde. Den er lidt stejl. Det regner lidt. Vil vi sige godnat? Godnat!
har pt. Lige været i både i vandfontænen med drikkevand. Og jeg ved, at han så var fucking meget skrald. Fordi det er lørdag morgen. Men ja, og klokken 26. Okay, så har vi dagens fedeste fund indtil videre. Der er sådan en hestesko. Posen er åben, og jeg kan bare fortælle jer, at der ikke er nogen blå i. Så det er jo rimelig ironisk. Ja, ej hvor nice. 5.500 mænd. De arbejder i alle verdens lande. Næste ord, det er eksklusion. Aarhus. Kulturudveksling. Digte. Matte og stemmeret. Nu vender vi på Bachelorette. Jeg filmer lige op på scenen. Vi sidder faktisk på scenen, basically. Når man så der lige der. Ja. Så var lige der. Altid, når de skal på tv. Også altid Bachelorette. Og der var det meget sådan at skulle prøve at lave et eller andet på de der mingles der, hvor man får vist sig selv. Det er så ret sejt ud, faktisk. Filmer du? Ja. Hårdt til dagens hyggedruk er Harbo Pilsner, chips, lidt random øl, små sport, og så har vi 2 flasker vin. Hvor er de egentlig? Det ved jeg ikke. Linde? Ja, skal skræmme mig. Altså, det har jo fandt, at vi vil lave taste-test på kameraet. Jo. Hej, Astas Vlog. Jeg filmer. Kan jeg vende kameraet også selv nu? Men du kan gøre det sådan lidt. Hey, alle sammen. Nu er det blevet sidste aften. Stor aften. Stor aften. Stor aften. Stor mand. Stor chips. Stor chips. Vi sidder med vores små skort. Og salt and pepper. Shit. Jeg har aldrig smagt de her før, så nu skal jeg taste test. Og jeg er lidt rigtig snacktrold. Jeg tænker lige, de får en crunch her. Kameraet. 10 ud af 10. Er vi klar? Det er jo en smag, der deler vandene. Det er det jo. De er så gode. Ej, jeg synes faktisk, det smager Er de ikke gode? Jo. Også fordi de er sygt billige. Det er også 5 kroner. Nej, 9 kroner. 11 kroner. Jeg synes, det smager godt. Skal vi lige sådan... Nej. Det smager bedre end saltchips. Skal vi lige sige... Og der er jeg meget stort uenig. Jeg elsker salt chips. Så også sådan tage et shot. Du vinklen? Ja. Hvor meget? Og i tallet. 3, 2, 1, 6. Okay. Nå, så skål for en god sommer og en god aften. Og et godt liv. Derude. Alle sammen. Og tak for et rigtig godt folkemøde. Men vi takker ikke helt af. Vi takker ikke helt af, men der kommer lige nogle stemningsvideoer for vores aften. Om 3, og 2, og 1. Go! Hej Nomi. Hej, Vloggen. Det var bare lige at opdatere, at vi har lavet et sindssygt trade. Ja. Fordi at vi går ind i venstre, fordi det er der, vi hører til. Vi tager lige en lidt til venstre drejning. Og så står der den her... vi vil bare gerne have noget gratis, og der er ikke nogen fucking, der vil give os noget gratis. Så vi finder den her kop med et bånd, yes. Og der står en, der forladt, vi tager den. Og vi går på gaden og trader den til en helt ny og god, lækker Carlsberg, næsten kold. Skål. Vi laver en.
Okay. Okay, 5 shotsrør. Yes. For 1 læder. Ja, tak. Det er så godt. Tusind tak. Tak. God aften. Det er lidt fræk. Det så bare overhovedet ikke frækt ud. Fordi det ikke lykkes. Lige. Sådan. Okay. Ikke det på mig. Jeg skal blive det nu, så jeg har 2 år endnu. Hvad du har gjort mod mig? Altså, du har Det er ikke det er Peter. Okay, prøv lige at fortælle om din motivation. Det er ikke min jabbebrand, du er ham. Jeg tisser i Venstres have. Gå ind og abonner.